They sit all the time in the center. They get crazy. Jeg synes sagtens, vi kan være den indsats bekendt, vi gør. Jeg synes, det gør det rigtig godt derude, men vi kunne gøre det bedre. Antallet af uledsagede unge flygtninge, der kommer til de danske asylcentre, er stigende. Samtidig har centrene været udsat for en række besparelser, som også en af de unge har bemærket. It has been changed from like 2010. There was a lot of good things. There was a lot of things, but right now it's not the same like 2010. Centerleder for Dansk Røde Kors Asylcenter Jægers Pris, Caroline Madsen, kan tydeligt mærke besparelserne i centrets daglige drift. Det var 2009, hvor vi havde 200.000 som årsbudget for aktiviteter, og i dag ligger det på 120.000. Den økonomi, vi får givet, det er jo for finansloven, og det er så den kontrakt, der blev lavet mellem Røde Kors og Udlændingestyrelsen. Det er klart, at riget fattes penge, og på linje med alle mulige andre aktiviteter, så er vi nødt til at prioritere hårdt i, hvad vi bevilger penge til. We have billiard, but unfortunately we don't have the bonds. We don't have the stick. And if we buy like shoes for the sports or the football or all this stuff, so it's very difficult. The money that we got, it's just for like clothes. And the food. Mange af centrets aktivitetsredskaber er slidte og mangelfulde. For de unge har det den betydning, at de for eksempel ikke kan indgå på lige fod med danske unge i holdsport. Det er så vores fodboldsko. Fem par. Og der synes jeg, det er meget vigtigt, at de får den mulighed for at gå for eksempel til fodbold eller anden aktivitet. Men det koster kontingent, det koster udstyr. Og det er også noget, vi også skal tænke på. Jamen, er det den rigtige prioritering? Er det som vi vælger at bruge det midler, vi har lige nu? Når de skal spille ud i en dansk klub, så er det også en kæmpe udfordring, det med udstyr. Fordi det føles allerede meget forskelligt. Og det er jo klart, det er en helt nyt samfund, en helt ny verden. Så det er ingenting, der er det samme. Det er jo ikke en helt nem opgave at få unge mennesker ind fra en helt anden kulturbaggrund, som ikke kan et ord dansk. Og så skulle til at sluse dem ind i det danske samfund. Men det kan godt lade sig gøre. Og når de ovenikøbet skal komme til fodboldtræning med danske unge, hvor det er en stor udfordring at være der i forvejen, og hvis de skal have noget andet tøj på, så kan det være, det ikke er sjovt at møde op anden gang. Så vi har mange, der prøver at komme med i alle forskellige klubber, som ikke gider gang nummer to eller tre. Det kan være, at der er nogen, der kigger lidt sjovt ned på, hvad for en skjort, der han går med, eller et eller andet. Og det kan være nok. Man ved jo selv, hvor følelser man kan være i den ældre der. Activity, I think, it's the best thing. If some of the boys come out of the center, there is stress, all this stuff, they will come out and they will forget it. Psykolog Hanne Bernhardt har en bred erfaring fra flere forskellige asylcentre med de uledsagede flygtningebørn og deres traumeudvikling. Altså, de kommer alle sammen med en oplevelse i bagagen, som handler om store tab. Meget ofte, og man kan sige, at det i det hele taget at komme uden sine forældre er jo et kæmpe tab og en stor, stor sorg. Oven i det, så har de så de her oplevelser med sig, som har været potentielt psykisk traumatiserende. Uden at jeg sætter lidelsestegn med direkte mindre aktiviteter, frustrationer. For vi skal også huske på, at alle de unge har deres asylsag, og det er dem, der fylder dem allermest. Men det afhjælper. Ingen tvivl om det. Man kan sige, at vores arbejde går ud på at få så meget energi ud af de unge som muligt. Det har de behov for. Det kan vi se hele tiden. Det bliver mindre ballade. De bliver glade, de sover. Det siger de til os. Hjernen er stadigvæk på flugt, men de sidder lige så stille i et asylcenter og begynder så den her venteperiode. Det, hvad kan man kalde det, paradoks, at have en hjerne, som er på flugt, uden at du egentlig behøver at være på flugt. Det er det, som ligesom starter den her udvikling, vi ser mange gange, hvor deres traumetryk bliver forværret. Hvis de sidder og keder sig og har for meget tid for dem selv, jamen så er det, at det enten bliver det kede af det, triste eller frustreret. Og det skal kanaliseres ud et eller andet sted. Det, som vi typisk ser, det er, at evnen til at fastholde eget initiativ i forhold til at blive ved med at dyrke den her sport, det er stort set dalende undervejs i asylperioden her i Danmark. Det kan de ikke selv holde fast i. There is a lot of boys that they have cut themselves. Try to hang themselves, try to burn themselves, take a lot of pills and all these stuff. But everything comes, like if they have something to like activate on that every day, so nobody will go and do all these stuff.
det bedste, vi kunne gøre for dem, var simpelthen at tage dem i hånden hele tiden og holde aktivitet i kroppen. Når de spiller fodbold eller noget andet, fitness, svømning, noget andet sammen med os, så er det jo lige meget, hvad de har lavet før om dagen. Så får de frirum til at udtrykke sig med det, de kan. Og hvis man var ude og spiller fodbold og var sammen med vennerne, jamen så sover man bedre om natten. Så er det nemmere at cope med alle det, ja, det de har med i det her hjemmefra og undervejs.